Hej, jeg er Sabun Danske, og velkommen til Overwatch. Der er kommet nogle nye ting i Overwatch, som jeg havde tænkt mig, at jeg ville kigge lidt på, og jeg tænkte, hvorfor så ikke optage en video? Vil lige sige på forhånd, det er noget tid siden, jeg spillede Overwatch, så... Ja, det kan være, jeg ikke ligefrem er den bedste til at starte ud med. Okay, Blizzard World. Lad os prøve det nye map. Okay, vi venter. Hey, mens vi venter, kan I jo gå nedenfor videoen og trykke på abonner-knappen og ringe klokken. På den måde vil I vide, hvornår jeg lægger videoer ud. Og på den måde vil I kunne følge med i hvad jeg laver. Og hvad videoer, der kommer ud. Og de ser jeg. Ja, nu er jeg i gang med. Men lad os komme i gang med spillet her. Wow. Wow. That's beautiful. Projecting a barrier. The holidays are here. Wow. Ski ball. Hey. Oh, sorry. Just have to. Okay. Jeg kan bruge den der. Jeg kan bruge den her til at slå mig. Fint. Skal lige vende mig til det hele igen. Det der er en lidt... Starcraft. Ooh. G'day, mate. Hi. Oh my god. G'day. Hi. Oh. Hello. Det er en decideret forlystelsespark. Now come on. Come on! Hey, Baldrige. Eller Reinhardt. Men det er Baldrige skinnet. Welcome to Blizzard World. Prepare to attack. Again, Tracer. Respect has joined the voice channel. Oh, that's amazing. Jeg slår lige det derfra. Åh, respekt! Ja, vi har to sniper. Og respekt ved ikke, hvordan han spiller han så... Hvorfor han så valgte ham, det ved jeg ikke. Hey! Åh, det her det er fedt. Åh, det her det er fedt. Det her det er så fedt. Åh, det her det bliver fedt. Det her det bliver fedt. Oh my god, vi har et decideret kort. Så vi er her. Det her, det er et fedt sted. Spørgsmålet er, om det kommer til at være så stort her. Det tvivler jeg lidt på. Det er stadig fedt. Okay, den var der kan jeg ikke bruge. Sniper, be wary. No move. Now, farewell. The objective is mine. Be my command. Stay. Higher. Ow. Down for the count.
ikke så nemt at være tæt på mine teammates eller mine holdkammerater, når det er, jeg selv er en tracer. Au! Okay. Godt så. Og igen, Overwatch er ikke ligefrem et spil, jeg snakker så meget i. Så der. Gotcha. Okay, det spoler vi lige tilbage. Okay. Ah, det er rart at være tilbage i Overwatch. Jeg har glemt, hvor fedt det spil er. hvordan kan man da glemme det? Jesus Christ, det map her ser stort ud. Gotcha. Gotcha. Gotcha! Ow. Okay. Gotcha! Men jeg har bare intet liv lige nu. Thanks! Thanks, love! Så tæt på! Åh, det her det er fedt. Det her det er så fedt.
Det er et rigtig fedt map, og det er bare dejligt at være tilbage. Men ja, det er lang tid siden jeg har spillet det, men det er endnu længere tid siden jeg faktisk har spillet Tracer. Ja, her på det sidste mener jeg faktisk, at jeg mest har spillet med Kree, når jeg har spillet det. Se ja! Gotcha! Gotcha. Ah, god damn it. Jeg lader ikke mærke til den Pharah der. Gotcha. Ah. So close. Hvis jeg kan komme derind igen, så kan jeg smide en bombe. Og så skulle det være muligt for mig at kunne få den dræbt. There we go! Victory! Woohoo! Yeah! Play of the game. Oh, sorry. I'm being fucking. Ow. Hvor lang tid har det så taget? Lad mig lige se. Okay, jeg kunne tage et kvarter. Jeg tænker, hvis vi tager en til i hvert fald. Hvis vi tager en til, jeg vil bare lige ind og have ændret Hero Gallery, det er den hedder. Tracer! Skin! Spitfire. Jeg kan faktisk godt lide udseendet på den. Jeg kan godt lide Jingle, men Spitfire ser faktisk også ret fed ud.
Ja, jeg er ikke så meget for den der. Men Spitfire er faktisk godt fed. Godt så. Play. Nej, ikke ind i quick play. Jesus Christ, nej. Cancel. Jeg ved, det Blizzard World igen. Jeg ved godt, det ville være lidt, ville tage lidt kortere tid, hvis det var, jeg kunne klippe det her ud. Men jeg er ikke særlig god til editing endnu. Eller redigering af videoer. Jeg ved altid ikke rigtigt, hvordan jeg gør. Så jeg kan ikke rigtig lige få klippet det ud. Og jeg ved godt, det sikkert er nemt, men jeg har bare ingen anelse om, hvordan man gør det, så ja, så lige nu der har jeg dem her. Jeg skal nok finde ud af det på et tidspunkt. Men det er noget, hvor jeg virkelig skal tage mig sammen til at sætte mig ned og give mig tid til at finde ud af det. Hvilket ikke lige er den video her. Så jeg tænker, at det bliver en lidt længere video, men så tager vi stadig tre kampe. Så tager vi stadig tre forskellige kampe. Måske. Det kommer an på, hvor lang tid vi skal vente. Ah, nå. Og det var Highlight, der havde fået en ny. She shoots, she scores. Oh, I love it. Welcome to Blizzard World. I love it. Nah, should we fortsette some Tracer? Select your hero. Oh, wait, this is defense. Nah, fuck it. Yeah, Tracer. Tracer is the best. Jeg ved godt, det plejer at være med. Være med i Spay. Men det her, for mig der er det altså Tracer, der er Spay. Jeg er helt vild med Tracer. Cheers, love. The cavalry's here. Gør det så. Nu er jeg vist ved at have controls under kontrol. Det er det faktisk godt komisk. Jeg har controls under kontrol nu. Attackers incoming in 30 seconds. Defend the objective. Hiya. Hello. Ah, det er det smart. Åh, bannerne fungerer faktisk. 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Defend the objective. Evacuate that beam. Defend the objective. Oh. Thank you. Ah, oh, fuck. Au. Jeg vidste godt, der var nogen bag mig. Jeg prøvede at komme væk fra dem. Jeg vidste ikke, du faktisk kunne udlægge dem.
Yeah! Ow! Thank you, Ant. Okay. Vi skal bare holde ud 2 minutter endnu. Det kan vi sagtens. Jeg nåede ikke at få den kastet! Pokkers! Åh, der er en teleporter online. Godt. Sorry, buddy! Tæt på. Jeg fik ham ned på 17. Well, that just happened. Ja, if you're not dead. Ja, jeg ved godt, jeg kan få mit liv tilbage, hvis jeg altså ikke er død. Kom så! Teleporter online. We move quickly. Jeg dræbte ikke nogen med den. Kom så, respawn! GG. Åh, oh, det var tæt på. Den var så tæt på. Ja. Det er ikke mening. Okay, hvor lang tid har jeg så optaget det her i? 25. Vi tager en til. Vi tager en til. Så bliver den lidt længere. Hey, I wanna stay as a team. We were good. We were a good team. På nogle maps er det selvfølgelig også nemmere at forsvare noget, end det er at angribe det. Og ja, hvis jeg vinder en til, så får jeg en lootbox, så kan vi slutte. Okay, vi skal vende den her, så kan vi slutte episoden af med en lootbox. Det ville være fedt. Ja, jeg kan godt lide at salute den. Sprays. Alright, man. Alright, mate. We've got sprays. Oh, the London Spitfire.
Jeg sætter vi på dig i stedet for. Okay, så. Vi tager en Tracer-episode den her gang. Ren Tracer. Kun Tracer. Wow, klokken er 10:05 på det tidspunkt, jeg sidder og optager det her lige nu. Wow. Hellscream, can you survive? Flight to Duskwood, so over Darkshire, Murloc Island, dive into Adventure at Stonecairn Lake, and Tyrell's Fall. Gotcha. Gotcha. Thanks. Thanks. Altid en god idé at tak en healer. Så hvis I vil være med til noget, så skriv ned i kommentarerne hashtag thanks for heal. Eller thanks equals heal. Det tænker jeg er en god ting at kunne få startet op, fordi det er en sat måde virkelig at være sikker på, at healerne også fortsætter med at heale dig. Fik dig! Ah, det her det er ikke godt. Vi skal vinde den her. Vi skal bare vinde den her. Men jeg har heller ikke lyst til at vinde den, ved at skulle skifte ud. Jeg kunne godt have brugt en stumbler den her gang med teleporter. Au. Ah, dead eyed. Sniper!
Ah, pokkers! Okay. Undskyld, ramte mikrofonen igen. Gotcha! Pagos, no checkpoint. We must intercept the payload. Back to work. Jeg ved ikke om vi faktisk kommer til at vinde den her. Victor. No! God damn it! det kunne du have gjort bedre, kammerat. Der var ikke lige reaktion hurtig nok fra mig der. Vi har tabt den her. Vi har så tabt den her. Kom så, vi skal til at bevæge sig tilbage. Pokkers. Der bevæger sig til gengæld tilbage af. Vi skal bare holde det her op for endnu 2 minutter. Ja. Pokkers. Come on. Vi er så tæt på. Ja! Der bevæger sig tilbage! Wait for me!
pokkers! Nej, vi har tabt. Der tabte vi. Pokkers! Så kunne vi ikke slutte den af med en lootbox. Så tæt på. Ja, okay. Okay. Lad os få experience, når så er det der. Okay, så nærmer os. Nærmer den 49. Men så vil jeg simpelthen bare sige tak for, at I så med. Og håber, I kunne lide videoen. Og så vil jeg sige, at jeg har været sammen med Danske. Og håber at se jer i den næste video. Farvel.